er simpelthen jo en god prioritering af de midler og satsning på det projekt her. Men det totale budget, det ligger på omkring 60 millioner kroner. Så må jeg sige, så opfatter det først og fremmest som et erhvervsinitiativ. Og hvor stiller man skillelinjen imellem sport og forretning i dag? Men du skal ikke til fejl. Målsætningen er klar nok. Vi gør det, fordi vi skal vinde pokalen, og der er ingen grund til at tro, at vi kan gøre det. Guleroden er, at man vil vinde. Guleroden er, at man vil vise, at man er den bedste. Et hemmeligt våben, hvad er det? Det ved jeg ikke. Vi har forhåbentlig vores gode forstand og vores erfaring. Man skal være en rigtig mand for at komme ud af sejren. America's Cup. Ejle i Danmark i hvert fald. Vi håber på, at vi kan vinde, men jeg håber, vi vinder også. Jeg gjorde det på et meget tidligt tidspunkt. Jeg tog en samtale med Jens Thorsen, som dengang var formand for KDY, og forelagde ham tanken om America's Cup, og han havde jo den samme holdning, som jeg havde. Det lyder meget spændende, men det kan vi sgu ikke skaffe penge til i Danmark. Gennem sine mange kontakter i dansk erhvervsliv lykkedes det Bandolowski at samle en kerne af virkelig tunge erhvervsfolk, som hurtigt fik samlet de første 12 millioner kroner. Dermed var det største danske sportsprojekt nogensinde søsat. Et projekt, som ikke alene adskiller sig fra alle andre ved størrelsen, men også derved, at det udelukkende skal være privatfinansieret. Tuborg stillede havnefaciliteter til rådighed, og med dette udgangspunkt og 30 unge sejlers entusiasme anskaffede man sig 2 aflagte 12 meter, der kunne bruges som træningsbåde i det 3-årsprojekt, der skal skaffe den efterfølgende udfordring til Danmark. En 12 meter båd er stor og tung. Den er cirka 20 meter lang, den er som regel bygget af aluminium, og den vejer 25-30 tons. En båd med disse dimensioner stiller nogle helt særlige krav til sejlerne på grund af den voldsomme vægt. En enkelt fejl kan ofte blive helt katastrofalt, for når båden først har tabt fart, tager det lang tid at få den op i fuld hastighed igen. Trimningen af båden foregår stort set kun ved hjælp af hydraulik. På den måde kan masten flyttes både frem og tilbage, hæves og sænkes. Når bådene krydser mod vinden, bærer de et sejlareal på størrelse med et stort parcelhus. Når der lænses med vinden ind bagfra, sætter man den store spiler med et endnu større sejlareal. Den fylder alene 250 kvadratmeter. At sejle en 12 meter er på mange måder en holdsport. Men der findes næppe nogen anden holdsport, hvor arbejdsdelingen og specialiseringen er gennemført så konsekvent. Besætningen på 11 mand skal være i stand til at udføre deres opgaver, så den store tunge båd nærmest kan håndteres som en lille let jolle. Timingen i udførelsen er derfor også altafgørende. Udføres opgaverne ikke med tilstrækkelig præcision, kan der tabes afgørende sekunder i manøvrerne. Dem er der mange af med den kapsejladsform, man har taget i anvendelse til America's Cup, hvor bådene sejler mod hinanden 2 og 2 som en duel. På den forreste del af båden arbejder 3 mand. Fordæksmanden monterer forsejl og spiler ved sejlskift. Sejlmagerne har ansvaret for de 10-15 sejl, der kan komme i anvendelse under en sejlads, og som er placeret under dæk. Han skal yderligere hjælpe ved sejlskift og pakke de brugte sejl. Mastemanden skal holde styr på de mange vejer, der hejser de forskellige sejl. I den interne slang på båden kaldes fordækket for Harlem, mens dem, der arbejder midtskibs, hører til Bronx. De skal lægge muskler til, når sejlene hæles op i masten, og når skøderne skal hæles hjem ved de mange vendinger. Trimmerne skal finjustere sejlene, så de hele tiden giver båden optimal fart. Nede agter er de 3 vigtigste personer placeret, og derfor kaldes dette område der også Beverly Hills.
Det er her, det egentlige sømandskab udfolder sig. Først og fremmest er der skipperen, som står ved roret og træffer alle beslutninger. Så er der taktikeren, der skal holde overblikket over den taktiske udvikling i kapsejladsen. Endelig er der navigatøren, som skal holde øje med vind- og strømforhold, kompaskurser og fart. Det koster så mange penge at gennemføre en udvikling. Hvor fysisk hårdt er det at sejle en 12 meter og være besætningsmedlem ombord på en 12 meter? Ja, du ved, hernede bag, der er det ikke så hårdt, vel? Altså, det er for de gamle, han er så. Det går rimeligt godt, men hvis du kommer lidt længere frem i båden, så skal der virkelig mange kræfter til. Gutterne træner cirka 1,5 time om dagen. Den dag, hvor de har hviledag, der spiller de vandpolo, så det er altså den form for fysisk træning, de gør. Og det er nødvendigt. Altså, man kan ikke komme udenom, at det at grinde og passe skøderne her, det er simpelthen en vanvittig hård fysisk belastning og kræver utrolig meget træning. Og derfor har vi en meget stærkt udbygget træning, fysisk træning. Vi har ernæringstræning, vi har læger, der passer dem med den rigtige ernæring, undersøger dem løbende. Problemet er jo, når man laver så hård fysisk træning, som de gør, så kan man udvikle sukkersyge, hvis man ikke passer på. Derfor har vi læger, der hver måned tager blodprøver på dem og finder ud af, at de gør det rigtigt. Populært kan man sige, at den bedste 12 meter sejler, han vejer 120 kilo, ikke? Og er 1,80 høj eller 1,90 høj og ikke har et gram fedt på kroppen. Og det er modellen. Og jeg tror, der er nogle af gutterne her, for vi startede, som simpelthen har vokset 20 kilo. Og det er kun muskler og kræfter, altså ganske. Selvom de opgaver, der skal udføres på en 12 meter, er meget specialiseret, er mandskabets kropsvægt og rå muskelstyrke af en afgørende betydning. Men hvordan finder man 30 unge mennesker med de rigtige kvalifikationer til et så hårdt og tidskrævende engagement, der yderligere er baseret på frivillig basis, altså uden nogen form for aflønning af deres store indsats? Vi stod jo så mellem valget mellem at gå ud og finde nogle af de gode kendte sejlere, som vi vidste, der var rundt omkring, eller prøve at gå lidt bredere ud og så tage folk, som var engageret 100% i en sådan opgave her. Og vi valgte den sidste mulighed, fordi vi havde den holdning, at når man sejler 12 meter og forbereder sig på America's Cup, så kommer man til at sejle mere end nogen andre nogensinde har gjort i Danmark. Og det vil sige, at vi var ikke nervøse for, at man ikke fik træning nok. Så vi tog simpelthen folk, som vi følte havde et enestående engagement for sådan et projekt. Jeg bruger faktisk næsten fuld tid. Faktisk al den tid, jeg overhovedet kan spendere hernede på havnen. Hvordan kan det lade sig gøre økonomisk? Det er også meget svært. Det er meget, meget svært. Jeg må tage sådan et job her og der for at kunne klare mig økonomisk, fordi jeg har en lejlighed og nogle udgifter, jeg også skal passe. Du får altså ikke økonomisk støtte hernede fra centret? Ikke endnu. Det er ikke sådan noget med, at man møder klokken 8 og går klokken 4 hver dag. Altså, det er 7 dage i ugen, når du møder klokken 7, og du går hjem klokken 10. Men altså, det er ens hobby. Man kan sejle, man kan gøre det ene, man kan gøre det andet. Det er som en slags ferie næsten. Vi snak fra starten af, at man skal kunne opfylde 3 kriterier for at sejle med. Man skal kunne afse 20 timer om ugen til at træne. Man skal kunne afse 6-7 uger om året til at sejle kapsejlads rundt omkring i verden. Så skal man kunne afse et helt år i 1990-91, når sejladsen foregår i Los Angeles. Og det er jo specielle kriterier, det var der ikke mange, der kan opfylde. Hvis du først har stiftet familie og så videre, så er det meget svært at gøre det. Og derfor er det relativt unge mennesker, som er med i projektet. Hvad med familie, venner, kærester, kone, børn? Ja, det ser man jo ikke så forfærdeligt meget til, som man måske burde gøre. Hvor meget får du set? Ej, jeg ser dem der til jul i hvert fald. Det. Men jeg har ikke nogen faste piger, og det tror jeg heller ikke, man kan, hvis man vil køre det her 100%. Så tror jeg ikke, man kan have noget fast. Vi er jo dybest set mere sammen, end vi er med vores koner og kærester. Det er jo mere end et ægteskab, det her, fordi vi bruger så utrolig mange timer sammen på vandet og til træning og så videre. Så det er prisen. Det er decideret en udfordring for I selv, og decideret en udfordring for hele Danmarks befolkning som så, fordi det er noget at gøre med, at
man føler sig egentlig dansk, ikke? Jeg tænker på, nu jeg arbejder som sejlmager, og så jeg sejler sådan meget freelance på forskellige både og sådan noget. Så tænker jeg, i stedet for at sejle bare almindelige båd, så hvorfor ikke være med i sejlsporten Formel 1? Den er så stor, og der er ikke ret mange af dem herhjemme, altså. Der er kun ganske få af slagsen. Og at man så kan arbejde med sin hobby også, det er heller ikke dårligt. Hvad lavede du før? Jeg er udlært maskinarbejder, og så har jeg læst til ingeniør i 2 år. Og så har jeg sat mit studie lidt i bero. Sport i Danmark er normalt knyttet til de frivillige idrætsforeninger, men America's Cup-projektet bryder med denne tradition. I alt opererer man officielt med et budget på 60 millioner kroner. Hvis det lykkes at skrabe de mange penge sammen, vil det alene forøge de samlede sponsormidler i hele den danske sportsverden med 50%. Det rejser selvfølgelig en række spørgsmål om sport og kommercialisme. Der skal ekstra gejer med, der skal ekstra skøder med, der skal ekstra alt, hvad vi har. Sørg for, at pumperne dur. Sørg for vejersaks, high-speed-klinger og alle disse ting, når vejret er, som det er i dag. Sørg også for, at vi har ekstra spande med, hvis vi får meget vand i cockpittet. Som i al anden elitesport må der trænes intensivt hver dag. Igennem hele vinteren samles mandskabet i weekenderne tidligt om morgenen til 5-6 timers træningssejlads på Øresund. En America's Cup-sejlads aflyses normalt, hvis det blæser mere end 18 sekundmeter. Men som debutant i America's Cup er en kold decemberdag med op til 25 sekundmeters vind ingen hindring. For med hver en time sejlerfaring øges chancerne for succes i 1991. Det, som mange sikkert vil karakterisere som en våget træningssejlads, blev der også en dyr affære. Kort tid efter at storsejlet var sat, blev det bogstaveligt talt flinset op. Et storsejl koster alene 100.000 kroner. Hvis det danske mandskab skal have nogen reelle forhåbninger om at gøre sig gældende i 1991, skal det have en økonomisk opbakning til, at den slags ting ikke er noget problem. I det danske konsortie er det officielle budget på ca. 60 millioner kroner. Men det står lidt uklart, hvorvidt det overhovedet vil lykkes at stable det nødvendige økonomiske grundlag på benene. Hvad alle hidtil har anset for at være umuligt, ser nu ud til at være en realitet, i hvert fald indtil videre. En dansk America's Cup-udfordring har fået vind i sejlene. Spørgsmålet er, om vinden fortsat vil blæse lige mildt ned over det ambitiøse projekt. Økonomisk er der stadig et stykke vej endnu, og i forhold til konkurrenterne er der tale om et skrabet budget. På den anden side er der allerede nu satset så mange ressourcer, både økonomisk og menneskeligt, at man vanskeligt kan forestille sig, at det ikke skal lykkes for Valdemar Bandelowski og hans mandskab at stille op, når det først går løs ved San Diego i 1991, og samtidig forsøge at føre Danmark frem til en sejr, der skal gøre os til verdens førende sejlsportsnation.